Af og til har man brug for at sløre noget, for eksempel et ansigt eller en pinkode. Og i denne her video vil jeg vise, hvordan man bruger blø-effekten til at sløre en nummerplade. Effekten ligger i effektmappen i Image og hedder blø-effekt. Jeg trækker effekten over på mit klip og går som sædvanligt i effekt-mode for at lave indstillinger på effekten. Det første, jeg skal for at lave et sløret område, er at vælge, om det skal være rektangulært eller ovalt. Og i det her tilfælde vælger jeg det ovale, så jeg tegner simpelthen en cirkel på mit billede. Nu kan jeg lave forskellige indstillinger. For eksempel kan jeg vælge, hvor gennemsigtig sløringen skal være ved at trække i faderen her. Nu er den gennemsigtig, nu er den tæt. Jeg kan også justere, hvor mudret sløringen skal være i henholdsvis den vertikale og horizontale akse. Jeg lukker igen, og nu går jeg over og ændrer størrelsen på mit blørede område og trækker det hen foran nummerpladen på bilen. Nu har jeg lavet en sløring af bilens nummerplade, og hvis jeg plager det, så opdager vi, at det bløde område ikke flytter sig, men det gør nummerpladen. Så nummerpladen kommer altså uden for det slørede område på et tidspunkt. Derfor skal jeg lave en tracking, det vil sige, at jeg kan sætte evigt til at følge nummerpladen. Jeg trykker på tracking, trækker symbolet ned for nummerpladen. Og starter trackingen. Se, nu følger evigt selv nummerpladen. Når det er gjort, kan jeg få det vist med effekt, det vil sige det blørede område, og prøve at afspille det igen. Nu følger sløringen nummerpladen. Jeg kan gå i Source Record Mode og rendere min effekt. Og afspille klippet på tidslinjen. Men læg lige mærke til, at det slørede område det bliver næsten for lille på et tidspunkt. Derfor kan jeg gå i effekt mode igen. Og nu kan jeg gøre området lidt større. Læg mærke til, at så sætter den automatisk en keyframe, der hvor jeg gør området større. Så. Nu har jeg lavet det slørede område lidt større, så nu skulle den gerne følge nummerpladen bedre. Nu er nummerpladen sløret hele vejen igennem klippet. Og jeg renderer igen og kan se resultatet.